SBC, det er... ja, der bliver godt nok krammet kaniner derude. I Holbæk i øjeblikket, hvor altså Finn, han befinder sig i dag. Og skal vi lige prøve at høre, om vi har live-forbindelse ud til Finn? Er du derude i Holbæk, Finn? Hvordan går det? Jamen, det går bare super godt. Jeg blev fundet nede ved den gamle havn i Holbæk-området. Og altså trukket ind fra en af stakhallerne, hvor der er gang i en kæmpe tyrolerfest. Og hvordan har I det derude? Deltageren, der fandt mig her til konkurrencen, hvad hedder du? Jeg hedder Maria. Og er du klar på at være med her på at vinde en masse fede præmier? Ja, selvfølgelig. Super. Du har om lidt 90 sekunder til at gøre dig selv til en rigtig tyroler. Ja. Og når jeg sætter tiden i gang, så skal du ned blandt publikum, finde hvad du skal bruge, og så skal du herop igen 3 gange, inden tiden er gået. Tror du, du kan klare det? Ja, selvfølgelig. Super, så begynder vi. Sæt tiden i gang. Det første, du skal finde, det er et par lederhosen, og du skal have dem på. Skynd dig. Et par lederhosen. Ned og find et par lederhosen. Tiden er desværre gået ude i Tyrolerfesten i Holbæk. Der bliver stadigvæk kæmpet for at finde både Tyrolerhat og overskæg. Det gik lidt, det var lidt svært at få mændene til at tage deres lederhosen af derude. Jeg synes, jeg kunne høre en, der råbte i baggrunden. Jamen, jeg har jo ikke noget på indenunder. Desværre. Så vi bliver nødt til at sige, at det næste tal bliver altså 90, fordi tiden jo altså desværre gik. Men vi skal da have sendt en trøstepræmie afsted til Holbæk, så der er en Senseo kaffemaskine på vej med kaffe fra Mærke, eller også derude til. Og så får du altså også et årsforbrug af Syres hårplejemidler derude. Ja, der sidder derude. Og vi har jo lige... Ja, det var rigtig, rigtig godt kæmpet. Det var meget, meget godt kæmpet. Desværre lykkedes det jo altså ikke. Ja, sådan kan det jo gå, men så kan vi jo lige trække et tag.